Vi er tilbage fra Buddha-vloggen, men det må vel være den sidste rigtige vlog, det må vel være skiferie, ikke? Vi kan lige lave et lille haul indtil videre. Vi har Baileys, 2 vand, og så har vi en lille fise, så har vi lige en lille booster refresher. Og så har vi en 10 kroner for dyr, som Markus. Og så har vi en gigantisk kaffe moment. Vi skal til Berlin nu. Hej hej! Er Italien den anden ende af verden? Der er ikke nogen ende på verden. Flat Earth. Taste test. Stop. Den er kæmpe. Den drupper. Den har sådan lidt en dåsesmag. Men lugten er ikke god. Altså pickle-skala er det kun en 5 ud af 10, vil jeg sige. Vi er tilbage. Nu er vi landet i Pisa. Så smider vi altid op, fordi at gæt hvor varmt der. Ja, det er 29 grader. Ja, det var 29 grader. Kom med. Løb. Kom med. This is the dining area. Tak igen. Jo. Det var bare det for nu. Hej, velkommen tilbage til vloggen. Nu er vi lidt mere nede i gear. Jeg drikker noget vin, og det er jo faktisk Valdemars fødselsdag i dag, så jeg kan vide, om der ikke kommer lidt fødselsdagssang og lidt chili på bordet. Men i hvert fald, så sidder vi bare lige og venter på, at der kommer noget aftensmad. Jeg er lidt sulten faktisk. Vi viser Vig faktisk. Nu vi kan aldrig vlogge. Ej. Beautiful view right here. This is all I need. Jeg vil høre hvorfor. Og vi er foran 1-0, så lad os se om det ikke vinder, ikke? Vi er tilbage, it's a new day. Og jeg har lyst overlevet i Sydfyn, men nu er klokken 10 eller sådan noget, 40 over 10. Hej, drenge. Hej. What? Jeg vil lave en lille kaffe. Spisende derude. Og det var en ny en. Nu sidder vi bare lige og chiller lidt. Der er EM-finale. Og i morgen skal vi op klokken 7. Nu starter kampen igen, så... Hvad laver vi? Vi skal til Cinqueterre. Og jeg er fucking træt. Jeg er faktisk frisk. Vi skal besøge 5 forskellige byer, tror jeg. 4 forskellige byer. Og så skal vi bare bade og hygge. Få noget is, få noget gelato. Ej, det skal vi have. Vi ses derhen. Vi er tilbage i mit crib. This is my bar over here. Ej, vi har lige taget et stop med toget. Nu skal vi gå ned og finde en flot by lige om lidt. Det kan I bare se på montage, der kommer her. Nyby. Vi er i Monarala. Vi er der. Og derned skal vi ned til vandet. Derovre. Og så skal vi bade. Ja! Og videre til montage. Can you raise just the feeling that I want? Won't leave behind because it's something that it's on my mind. I guess it goes like na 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 feeling that
kommer til at tage et tog, hvor man skulle have haft en eller anden form for speciel billet, fordi den kører direkte til der, hvor vi skal hen. Ja. Så. Vi går og håber på, at der ikke kommer til at gøre. Skal vi lige vise rød ved ansigtet? Ja. This is me. Ej, det er faktisk ikke så rød overhovedet. This is us after. Post run, sveder, vil gerne have et billede. Sig hej til vloggen. Hej vlog! Nu skal vi træne. Ind på, And go. I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Just a feeling Ja, det er mig. that I won't leave behind because it's something that it's on my mind. I guess it goes like na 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 na. Vi har fået en pina colada, og den smager fantastisk. Vi er på en solid 8,5. Hvad med din? Nej, den er for god. Se min tan. Hej vloggen. Så er det blevet varmt igen. Følg med. I can't explain. I got a feeling that I can't erase. Hvad så vlog, og velkommen tilbage til den her video. I dag, der så vi på restaurant Pedona, og vi har alle sammen bestilt mad. Vi står i spænding, virkelig spænding, og venter på, at min lasagne kommer. Også mig, og mega sulten. Just a feeling that I won't leave behind because it's something that it's on my mind. I guess it goes like na na. Vi står et sted, hvor vi tror, vi aldrig har været før, selvom vi har boet i den her by sådan 4 gange. Beautiful. Nu er vi herinde i Mary Poppins, og vi skal have en is, som den sødeste i hele verden, farmor/mormor giver. Hun er så sød. Na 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 na.